de begynder at tælle dem på stokken. Altså 1-0 til svenskerne. Ole Madsen er højre inderving, som det jo hed dengang. Spiller man om 8 på ryggen. Værsgo, siger Dom Cæsar. Madsen har bolden der. 1, 2, 3 svensker. Og så en fin aflevering til Henning Engelsen. Der bliver så på bagstandslængde med Morgård Madsen videre. Og 1-1, der kører man ret præcis. Og dermed var Ole Madsen verdensmester. Og lagde sin senere på skolen. Danske mål. Vi er bagud med 1-2. Det er Ole Madsen, der tryller lidt ud på fløjen.